Tre verdensstjerner kan for første gang opleves samlet i Danmark, når Aro slår dørene op for en udstilling med imponerende værker af Klein, Beyers og Kapoor. Udstillingen viser, hvordan tre kunstnere har skrevet sig ind i kunstens historie. Et værk vil under udstillingen ændre sig hver dag, fordi en kanon skyder voks op på en væg, som danner værket. Vi talte med museumsdirektør Jens Erik Sørensen. Ja, udstillingen her er jo noget anderledes end det, vi plejer at præsentere vores gæster for på Aros. Det er da sædvanligvis det figurative, som vi har gjort i mange, mange år. Nu er der sket et skred, et brud. Her er det en mere spirituel kunst, der appellerer til det åndelige eller det sanselige på en helt anden måde. Man kan ikke spejle sig i det, der er ikke høj identifikationsgrad. Det er noget, hvor man skal sanse og fornemme stoffet, materialet og farven. Og det er jo, det er jo ligesom, når vi alle sammen kender det der med, at man kører et elastik gennem en klat blød smør. Ikke? En underlig fornemmelse. Det er lidt det, som Anis Kapoor her viser os i det store format, og meget mere dramatisk, for den røde farve signalerer både blod og kærlighed. Det vi hører i baggrunden er jo støjen fra et af Kapoors voldsomt store røde værker af voks, hvor den store skraber står og kører frem og tilbage, og dermed formgiver skulpturen og skraber det overflødige af. Efterhånden som tingene smelter i form af, på grund af varmen her i museet, så falder det ned og bliver skåret af. Så der har man altså mødet mellem det meget ekspressive, det uformede stof, og det der pludselig bliver formet af kunstneren og skrabet rent til en flot klassisk figur. Kanonen, han skyder af derude, er jo fuldstændig usædvanlig, at man tager sådan et mordvåben, man kender fra krig, ind i kunstinstitutionen som sådan, og fredeliggør den, men samtidig viser, hvor dramatisk den også er, og viser den et værk, der bliver til, ved at man skyder kanonkugler af i form af voks, og derved opstår der langsomt et værk i sig selv, et nyt kunstværk. Så Anis Kapoor er en meget hot verdensstjerne lige pt., som vi er meget glade for at kunne præsentere her i Aarhus. De to andre, Klein og James Lee Byers, er jo desværre afdøde. Den ene i en meget ung alder, Klein, men det er hans blå farve, som er verdensberømt. Og i sit hjemland, Frankrig, er han jo den helt store helt. Han er trådt ind i verdens kunstens store historiebøger, så ham er der ikke rigtig noget at kritisere for. Vi må tage ham, som han er. Meget, meget flot spirituel kunst. Metafysisk nærmest, at man bliver inviteret ind på den anden side af den blå, altså meditativ kunst. Så det er jo nyt og anderledes. Og James Lee Byers, hans flotte hvide marmorskulptur, er jo et organisk signal til os om en anden form for liv og menneskelighed og skønhed. Så velkommen til udstillingen.